Jeg vil starte med at kort at gøre rede for Helenes sundhedsmæssige tilstand. Hvis man skal give et peg om, hvor sund en persons vægt er, kan man benytte sig af BMI, Body Mass Index. Man skal kende personens højde og kropsvægt for at finde ud af, hvor meget deres BMI er. Helenes BMI er beregnet til at være 27,28, og ifølge tabellen over BMI-værdier, som man kan se her, så er Helenes vægt klassificeret som moderat, hvilket betyder, at det er mere normalvægtigt, men anses dog ikke for fedme. Tabellen beskæftiger sig også med risikoen for nogle sygdomme i forhold til en persons vægt. Og på grund af hendes vægt, så er Helenes risiko for at få nogle bestemte livsstilssygdomme lettere øget. Selvom at BMI kan give et kvalificeret bud på, hvordan en sundhedsmæssig tilstand er, så bør der også laves en fedtprocentsmåling, da man ikke kan vide, hvor meget ens kropsvægt egentlig består af fedt. Ud fra tabellen, denne tabel, over fedtprocent, så ligger Helene i klassen overvægtig, da hun er en person mellem alderen 20 og 39 år, og hendes fedtprocent ligger på 36, så er hun altså overvægtig. Det hænger egentlig ret godt sammen med resten af hendes data, og det overrasker ikke rigtigt, at hendes kondital også er under middel. Det kan man se her i den tredje tabel. Helenes kondital er på 35, og da hun er i alderen 20-29 år, så er det altså under middel, og det burde være middel for hendes alder. Det er det sundeste. Men det hænger ret godt sammen med, at hun ikke har dyrket nogen former for motion de sidste 3 år, og det er langt fra, hvad Sundhedsstyrelsen anbefaler. Man kan nemlig se i denne tabel, at de anbefaler, at man hver dag skal finde tid til 30 minutters fysisk aktivitet. Det skal være af moderat til høj intensitet. Som man kan se her på Borg-skalaen, så ligger moderat træning mellem trin 11 og trin 15 på Borg-skalaen. Og det vil altså sige, at du skal kunne mærke, at du laver noget, og det skal være svært at snakke. Det skal være konditionsmæssigt hårdt. Det anbefales yderligere, at man også dyrker motion med høj intensitet, i hvert fald 2 gange i ugen. Man skal altså dyrke motion på mellem trinnet 16 og 20 på Borg-skalaen. Så det er altså, så du let meget besværet under din træning. Hun har altså ikke dyrket nogen som helst form for motion, og hun har ikke overholdt Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Alt det giver hende en i hvert fald under middel sundhedsmæssig tilstand, som er på vej mod det dårlige, hvis hun altså ikke gør noget ved sagen. Men Helene har tænkt sig at gøre noget ved sagen, og det har hun så også gjort. Hun er begyndt at træne. Hun træner primært hendes kredsløb ved at træne det anaerob effekt. Det kommer af hendes valg af træningsformer. Hun har valgt step, spinning og løb, som er hårdt for åndedrættet, hvilket betyder, at hun påvirker det centrale system. Man kan se nogle adaptioner for det centrale system i den her figur. Jeg vil forklare dem lidt yderligere. En af dem er, at kroppens evne til at danne en vis mængde energi per tidsenhed under forbruget af ilt vil altså blive bedre. Hendes ventilationsmuskler, det vil sige hendes lunger, vil blive mere udholdende og stærkere, samt ildtransporten fra lungerne til blodet vil blive meget bedre. Det hænger sammen med, at den totale mængde af hemoglobin, som man kan se her, den stiger. Hemoglobin er et stof, som der har betydning for de røde blodcellers evne til at binde ilt til blodet. Blodvolumen stiger også. Hendes hjernemuskel, den bliver større, og den bliver stærkere. Og det medfører til, at som man kan se her, hendes slagvolumen under alt arbejde den stiger. Og det gør hendes minutvolumen også, altså de bliver højere, de pumper mere blod ud af gangen. I sammenhæng med det her, så bliver hendes hvilepuls altså også lavere, fordi hjertet ikke behøver at pumpe lige så mange gange. Blodtrykket falder også, og det her mindsker risikoen for livsstilssygdomme. Men udover den centrale effekt, som vi har kunne se her, så findes der også adaptioner i det perifære system. Og nu kan man se på figuren her. Som sagt, så har hun haft risiko for nogle livsstilssygdomme, og man kan se her, at i hvert fald risikoen for livsstilssygdomme diabetes falder, da cellernes følsomhed over for insulin
de bliver bedre i sammenhæng med, at mængden af glukosetransportører, som man kan se her, den altså stiger, og dermed også øger mængden af glykogen i muskelcellerne. Glykogenindholdet her. Hun vil også få en lavere fedtprocent ved at fortsætte med den her slags træning. Ved aerob arbejde så bliver cellerne bedre til at optage fedt fra blodet, men også ved et langvarigt aerob arbejde som spinning vil cellerne begynde at forbrænde mere fedt for at få energi til cellerne. Forskellen iltindholdet i blodet mellem arterierne og venerne bliver større, hvilket betyder, at Helena bliver bedre til at udnytte ilten i blodet. Det kan man se her. Den maksimale blodtilførsel til musklerne stiger også, og det sker i sammenhæng med, at antallet af kapillærer per muskelfiber også stiger. Mængden af myoglobin stiger også, man kan se her. Myoglobin er et molekyle, som har til evne at overtage ilten fra hemoglobinet i blodet og binde til musklerne. Antallet af mitokondrier i kroppens celler bliver højere, og de bliver så også større. Yderligere stiger hastigheden for de enzymatiske processer. Alt i alt vil hendes sundhedsmæssige og fysiologiske tilstand altså blive meget forbedret. Her der vil jeg forklare om Helenes valg af motionsform er tidstypisk, og hvordan unges idrætsvaner egentlig har udviklet sig igennem tiden. Her i den første tabel, der kan man se, hvordan unges motionsvaner har ændret sig gennem en årrække. Man ser tydeligt, at antallet af unge i alderen 16-19 år faktisk forlader idrætsforeningerne, enten for at dyrke idræt i et fitnesscenter, eller bare for at dyrke idræt motion i al almindelighed, som løb eller svømning. Som yngre, der har man mere tid, men jo ældre man bliver, så får man andre prioriteter i livet, som skole, venner, en kæreste eller andet. Man må derfor finde ud af, hvordan man kan dyrke motion og samtidig have tid til de her andre ting. Så man kan se her i den anden tabel, der stiger antallet af unge i alderen mellem 16 og 29 år, som dyrker motion i et fitnesscenter. Denne form er lettere tilgængelig sammen med løb, og man kan selv bestemme, hvornår man egentlig vil dyrke motion. Hvorimod, hvis Helene var medlem af en forening igen, så ville hun være forpligtet til at møde op på et bestemt tidspunkt med bestemte dage om ugen. Umiddelbart så lyder det egentlig meget nemt at skulle møde op til samme sted hver gang, men som ung, der ændrer ens hverdag sig hele tiden, og man ved ikke rigtigt, hvornår man egentlig har tid til at dyrke motion. Hvis man ser på den her undersøgelse fra Idrættens Analyseinstitut fra 2012, kan man se, at den her tendens altså stadig findes i den samme aldersgruppe. Helenes valg om motion er derfor ret tidstypisk, og hun vælger at være praktisk og effektiv frem at gå på kompromis med sociale relationer. Altså, det hænger godt sammen med, at samfundet er blevet mere individualiseret, og man ser også, og det ser man også i motionsverdenen. Fitnesscentre og løb er meget mindre sociale aktiviteter, end de aktiviteter, der foregår i foreningerne, hvor der er mere tale om et slags fællesskab. Dog findes der stadig folk i idrætsforeninger, og som man kan se, så er Helena altså ikke helt opgivet fællesskabet. Hun er stadig en del af det, som hun var, da hun havde dans. Hun har nemlig valgt at gå på hold, som spinning, step, altså aktiviteter, som begge er holdbaserede. Så på den måde kan man holde fast i fællesskabet, som man også finder i foreningerne.